Hvorfor kan jeg kun finde ud af at optage shorts-videoer? Det er kraftedeme at få ringe. Nå, men det er det her. Så har jeg fået pillet det der af. Nu skal jeg putte sådan noget olie ned i 180 sekunder nu. For satan, mand. Nu går det langsomt. Ja. Jo, så skal jeg simpelthen have sådan noget her. Så skal I fandme se her lige med. Så skal jeg nemlig. Så skal jeg have sådan en trakt dernede i hullet. Der kan I se det? Ej, så kommer trakten ned i hullet, ikke? Ja. Det gør den nemlig. Og så skal der rustløsner ned i trakten. Fordi sådan er det. Så bliver det nemlig pissegodt, når den skal ud og køre, yes? Ja, det nu skal jeg lige øve mig i det her med det her sådan kamera her. Så går vi lige herover og finder en lille dåse her med guf i. Så har vi en dåse med guf. Det har vi her. Der er dåsen med guf, kan I godt se det. Rustløsner, bla bla, snapløsner. Det er sådan noget, det er fordi det er en svensk motorcykel, den er. Så er det bedst, hvis man snakker dens native sprog til den. Og det er altså svensk lige op i det her. Yes. Det var noget grimme damp. Det skider svenskere på. De er ligeglade med sådan noget damp. Så røg det lige ned i hul nummer 1. Nej, det var hul nummer 2. Så tager vi ned til hul nummer 1 her. Det er der. Ikke sandt? Eller hvad? Det der, det er hul nummer 1. Dernede med dig, du. Yep. Ej. Se noget lort. Ej, det koster ikke nemt at være mekaniker. Hold nu kæft, jeg er slet ikke motorcykelmekaniker. Det er ikke noget, man bliver natten over. Det kan jeg love dem. Fredag. Ej, jeg skal kraftedeme mere med efter de slangen der. Jeg er sgu nødt til lige at køre en tur.